ho, ho, ho! Merry Christmas! Sidste år, der fik jeg æren af at få titlen som årets kollega. Og med titlen, der følger denne her sære statuette, som jeg tror er en eller anden meget tynd afrikaner. Men der følger også den her fantastiske opgave med at skulle give statuetten videre. Det plejer man at gøre til årets julefrokost, men der glimrede jeg ved mit fravær, så jeg er nødt til at finde på noget andet. Der er rigtig mange gode kolleger på Lundsskolen, som til daglig knokler for at få komme i mål med elever, forældre og faglige udfordringer. Der er kolleger, der med smittende smil og humor fortjener en anerkendelse. Kolleger, der tager initiativ til fællesskab og samvær, som vi andre kan nyde godt af. Og der er kolleger, der har trøstende skuldre, man kan græde ud ved, når problemerne hober sig op. Men det her års pris, det skal uddeles til et makkerpar. Eller skulle jeg sige, et umagepar. De to kolleger, som jeg gerne vil påskåne, er nogen, der ofte kommer i spil, når det er svært for os andre. De har hjertevarme, og de er også skrappe på samme tid. De er strukturerede, de er opfindsomme, og de kan være ret insisterende. De har stor indsigt og erfaringer og viden om mange ting inden for deres felt, og de har skabt noget ganske særligt her på Lundsskolen. Jeg taler selvfølgelig om vores halvafrikaner og altid snakkende Gert, og den ofte noget grumpy popcornhjerne Lisa. Tilsammen udgør I kernen i mellemformen, naturligvis sammen med andre gode kolleger og en meget dygtig leder. I har humor, og I er skrappe til at gennemskue, hvad der er brug for, når vi bøvler med elever. Mellemformen er blevet et sted, som eleverne som regel er glade for at komme. Har ro, og der er nogle voksne, der stiller krav og forventninger, men også er venlige, hjælpsomme, lyttende. Som lærer nyder jeg faktisk også at komme forbi mellemformen, for der er rart at være, takket være jer. Når I skal have årets kollegatitel, så er det fordi, I er en kæmpe stor hjælp i vores hverdag. I hjælper ikke bare eleverne, I hjælper også os, og tusind tak for jer. I må have statuetten på skift, for der er kun en af dem. Om I skal lave en 7-7-ordning, eller hvad I finder på, det må I skændes om.